Goedemorgen allemaal. Prettige kerstdagen. En een gelukkig nieuwjaar. Hallo, Lady Ho, og den lille høgonge, sender de Merry Christmas. Hello, we are come from Hong Kong. I'm Santa Johnny. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Skilma-dinka-dinka-du, hør på sådan jubus, han spiller nemlig nu. Skilma-dinka-dinka-du, kom og syng og dans med os, det synes vi er i skud. Vi glæder os til juleaften, så bliver træet tændt, og vi får fine julegaver i vores spændt. Skilma-dinka-dinka-du, bare det er så snart for jul. Igen! Godmorgen, kære julemænd, nissemødre, nissebørn og hotellets gæster. Vi skal nu til at afsløre årets æresjulemand 2013. Julemand, det er måske så meget sagt, for indtil i dag, så troede han faktisk ikke på julemanden, selvom man er vokset op i et præstehjem, eller måske netop derfor. Men fra i dag har han valgt at lade sig omvende og fremover tro på julemanden. Ja, Jens, du er journalist, du er studievært, og de seneste 20 år arbejdet med alle genrer inden for underholdning og dokumentarfilm. Frem for alt er du kendt for at være vært på Kender du typen, men du har også været rundt omkring programmer som Aftenshowet, Sommertid, Nabokrig og Hækkenfelt. Og du har både arbejdet som redaktionschef for idéudvikler og instruktør til rettelægger på DR1, DR2, DR3, TV2, TV3, Kanal 4 og Kanal 5. Ja, kan jeg så komme i tanke om flere bogstavskombinationer? Jo, så er der måske også lige FMKB. Familier med kræftramte børn. Der er du ambassadør. Din store og uendelige indsats for organisationen er en hjertesag for dig. Kære Jens, du er med til at gøre en forskel. Derfor er vi meget glade for, at du har taget ja til at modtage titlen som årets æresjulemand og blev omvendt til at tro på julemanden fra nu af. Du bliver nu udstyret med vores æreskåbe. Dejlig varm her i sommervarmen. Den har du ret til at bære når som helst, hvor som helst og allerhelst selvfølgelig til næste års julemandens verdenskongres her på Bakken. Og der følger selvfølgelig også en krone med. En stor tillykke! Vi vil også for Dan Kylisman have lov til at ønske dig tillykke med din titel. Og vi er meget stolte af det arbejde, du har gjort. Men jeg synes lige, skal han ikke have et ho-ho? Vi tager tre korte og et langt. Er I klar? 1, 2, 3. Ho! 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 Og så vil jeg så sige, at vi kan sige på siden. Jeg vil bare sige, også som Pjerrot sagde, at jeg er vokset op i et hjem. Min far var præst, og det vil sige, at der var ikke så mange kravlenisser og nisser i mit barndomshjem. Så jeg har egentlig aldrig, som du siger, Pjerrot, jeg har aldrig rigtig troet på julemanden.
Men altså, i dag gør jeg. Jeg kan jo se, det er fuldstændig rigtigt alle sammen. Der er dage i ens liv, som man aldrig glemmer. Jeg tror, at det her er et helt uforglemmeligt øjeblik i mit liv, og jeg kommer nok aldrig til at opleve noget lignende igen. Jeg er meget glad. Så vil jeg også gerne lige sige tusind tak til Foreningen Familie med Kræftramte Børn, som har indstillet mig her til at blive årets æresjulemand. Jeg er jo lykkelig over at have en familie med anstrengende børn, men de små problemer, jeg har, er jo ingenting i forhold til de familier, som er ramt af den ondsindede sygdom. Og jeg er glad for at kunne give et lille bidrag i gang imellem til foreningens store arbejde med at gøre livet lettere for familier, der er ramt af sygdommen. Er jeg en rigtig julemand nu? Må jeg så også prøve at sige det der med H'et og O'et? Okay, så vil jeg godt prøve at sige, er det muligt at sige, giv mig et H? H! Giv mig et O? O! Hvad siger det? H! En gang til? H! Og så tre gange? H! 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 Tak, tusind tak skal I have. Tusind tak, og stort tillykke til dig. Jeg vil ikke sige 100.000 tak for den meget, meget fine bidrag til foreningens arbejde. Tusind tak skal du have. Ja, det var rigtig godt. Nu skal de ned og slå alle vores fisk ihjel hele Øresund. Ja. Skal vi ud og dømme vores her, gamle jumpenisse? Ja. Ja. Lad os det. Stakkels fisker. Thank you.
Fra 10 lande i år. I kommer fra Japan, Hong Kong, USA, Canada, Holland, Tyskland, Sverige, Norge, Bornholm og Danmark. Vi skal efter besøget her på Rådhuset nu gå en lille tur nær Strøget. Og mange turister de tænker nok, at der må gå et eller andet galt i den danske kalender. Over 100 julemænd i 25 graders varme kommer gående ned igennem byen. Byen i København vil nok få en hel del omtale, når de sidder og kigger på billederne efter ferie.
Og der er mange udlændinge, der tænker, det kunne måske være sjovt at komme til Danmark. Og vi har et skønt land at komme til, og en fantastisk hovedstad at komme til også. Så vi siger tak, Bia, for invitationen, og en stor tak til Rådhuset, og vi håber, vi får lov at komme igen en anden gang. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Thank you.
Hej, små børn. Merry Christmas. Sunshine! Ho, ho, ho! Skal vi lige nu 1, 2, 3, speed! Ho, ho, ho!